Her skal du se en film om brandslukningsudstyret i DoIT. I DoIT i Odense er der placeret brandslukningsudstyr på alle etager og i Svendborg ude på gangen. På alle fællesarealer i Odense er der opsat røgalarmer. Du kan også læse om brandslukningsudstyret i Infonet-dokumentet med ID nummer 30 52 17, eller se med her, så vil jeg gennemgå det for dig. Midt på hver etage i Odense og i gangarealet i Svendborg finder du en CO2-pulverslukker. Den skal du bruge, hvis der er ild i en elinstallation, eksempelvis en PC eller ved ild i brandbare væsker. I DoIT Odense finder du på hver etage, henholdsvis i hver fløj og ved trappearealerne, en såkaldt slangevinde. Ved siden af hvert skab med en slangevinde er der en alarmeringsknap. I DoIT Svendborg finder du også en alarmeringsknap. Du skal alarmere ved at trykke på knappen, hvis det brænder. Du skal også alarmere ved at ringe 33 33. Når slangevindeskabet er åbnet, skal man først dreje på vandhanen i skabet og dernæst trække slangen helt ud. Ja, og hvad er det nu du skal gøre, for at du er beredt, hvis du skulle komme ud for, at det brænder? Du skal deltage i OUH's obligatoriske brandkursus. Kurset er opdelt i en teoretisk undervisning og nogle praktiske brandslukningsøvelser. Du skal også hvert år bestå Trygfondens e-læringskursus Brandskolen. Her i første kvartal af 2015 er kvalitetsgruppens uge 112-kampagne sat i gang, og i de næste uger sender vi mere information ud til hele DoIT. Så følg med.